Hej og velkommen til. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jamen, hvor vælger jeg program? Altså en sandwich? Ja. Jamen, det sker sådan set gennem mig. Jamen, jeg tror ikke helt, du forstår. Det er meningen, jeg skal taste mine ønsker ind. Ja, nu skal du høre. Det er sådan set... måden det gøres på, det er, at du kommer over til mig, og så sker det sådan set gennem mig, hvor du bestiller sandwichen. Nå. Hej. Har du lyst til en sandwich i dag? Ja, men jeg kan se det på den gammeldags måde. Ja, det er rigtigt nok. Vi er jo begyndt at gøre det til en oplevelse. Okay. Jeg har skam prøvet det før, men det er nu lettere bare at trykke på nogle knapper. Ja, det er sådan set rigtigt nok. Men man kan sige jo, på den her måde, så har du oplevelsen af at snakke med mig. Nå, ja, selvfølgelig. Men det andet er også helt fint. Jeg skal bare have kylling og det sædvanlige. Ja. Har du lyst til vores hjemmelavede chili mayo? Det har jeg faktisk ikke fået, siden jeg var barn. Det vil jeg gerne. Hej og velkommen. Tak skal du have. Det er længe siden, jeg har været budt velkommen af et levende væsen. Det er jeg glad for at høre. Det er da også det eneste sted, som tilbyder dig dette service. Hvad kan jeg tilbyde dig? Jeg vil gerne have en af jeres mest populære sandwich. Jeg får helt tårer i øjnene. Det er så fantastisk, at jeg får oplevet det igen.